Proteiner er byggesten for menneskekroppen. De indtages gennem kosten, men kroppen har også selv brug for at danne proteiner. Dannelsen af proteiner kaldes proteinsyntese. Proteinsyntesen kan deles op i 2 dele: transkription og translation. Transkription foregår i cellekernen. Her splitter et enzym DNA-dobbelthelixstrengen op i 2 enkeltstrenge. Et enzym placerer RNA-nukleotider over for den ene DNA-kæde. Der findes 4 forskellige nukleotider i DNA'et, som danner par 2 og 2. Det er adenin og thymin og guanin og cytosin. I RNA'et udskiftes thymin med uracil. DNA'et lukkes sammen igen, og det færdige mRNA bevæger sig til ribosomerne i cytosolen. tRNA henter aminosyrerne i cytoplasma eller ved cellemembranen og transporterer dem ind til ribosomerne. tRNA har 3 nukleotider, der tilsammen kaldes et antikodon. Hver 3 nukleotider på mRNA-strengen er en kode for et aminosyre og kaldes et kodon. Antikodon sammenkobles til kodon på mRNA, således at aminosyren frigives. Dette fortsætter hele vejen langs mRNA'et. Aminosyrerne sammenkobles af peptidbindinger.